Så længe der har været mennesker, har der måske i virkeligheden også været musik. Altså musikken sidder så dybt i mennesker. Og helt derude på ursavannen, der var sproget jo ikke opstået endnu. Det var alt for abstrakt, det krævede alt for meget hjernearbejde osv. Men det, der var opstået, det var muligheden for at give udtryk for stemninger og følelser. Moren, der sidder og ammer sit barn. Barnet det bliver lidt uroligt og klynker lidt. Så siger moren, Og det virker stille og roligt afstressende på barnet. Det ligger så utroligt dybt i os, musikken. Så for mig, der ligger musikken den ligger øverst i værktøjskassen af mange forskellige årsager. Man kan bruge det på mange forskellige måder, til mange forskellige tilstande, og der er så mange virkemidler i musikken. Musikken rører både vores stemning og vores følelser, men det rører også vores energiniveau, altså det vi kalder arousal. Vi synkroniserer os med den rytme, pulsen, der er i musikken, lader os føre af det. Og det virker på vores autonome nervesystem, som jo også er et vigtigt virkningsmiddel, musikken kan have, hvis man ønsker at anvende det i pædagogiske sammenhænge. Hvis vi ellers er åbne for musikken. Det er jo en vigtig pointe. Fordi musikken, det er jo ikke sådan en automat, vi trykker på en knap, og så sker der en hel masse i vores nervesystem. Vi skal være åbne for musikken, og jeg vil gerne også kunne lide den. Musikken kan jo også sådan trække lidt i din opmærksomhed, så alt det tankemylder og flimmer, der kan være i hjernen, når man er stresset, jamen, når du koncentrerer dig om musikken, hvad den forsøger at fortælle dig, jamen, så er du ligesom fokuseret på det. Og det er rart at kunne lægge det der meget hurtige tankemylder væk, og så have bare musikken at koncentrere sig om. Og det virker også på en rigtig positiv måde. Og det, der sker i hjernen, når vi hører musik, er ret omfangsrigt, hvis vi kan sige det på den måde, for der sker rigtig meget. Der er mange forskellige områder i hjernen, der bliver aktiveret. Ikke nok med det. De mange forskellige områder, de skal også samarbejde for at få den her totaloplevelse af musikken. Og også i hjernen, der så har en skade eller en sygdom, jamen den er jo så at sige lidt på overarbejde, for det er svært. Men det der selvorganiserende princip, hvor man hele tiden presser lidt på for at få hjernen til at arbejde og koordinere sit arbejde, det ser ud til, det er det musikken kan. Fordi at vi i bund og grund jo ikke rigtig føler anstrengelse ved det. Og det er noget pudsigt noget, fordi når musik bygger på sådan et avanceret hjernearbejde, når vi oplever det, så er det mystisk, at når man så anvender musik til mennesker, der har hjerneskader, at det faktisk kan virke rigtig, rigtig godt. Indmoden, den knytter jo an til nogle af de virkemidler, som vi har talt om, musikken har i forhold til vores nervesystem, og at den er interaktiv. Det gør jo, at din hjerne den er noget mere aktiv, men på den gode måde. Fordi du skal i princippet jo ikke yde noget, eller være super koncentreret om det, fordi det er jo egentlig en leg med lyd og med indmoden som objekt, ikke også? Men det er så intuitivt, umiddelbart, den del af det virker rigtig dejligt for mennesker. Fordi der er så mange ting i vores liv, hvor vi skal være meget aktive på en bevidst måde. Men her med indmoden kan man være aktiv på en mere legende, eksperimenterende måde, og på mine egne præmisser. Ikke på indmodens præmisser, men på mine præmisser. Og det er lidt det samme, som vi finder i naturen, hvor vi også kan være aktive på vores egne præmisser, fordi naturen vil os ingenting. Den er der bare. Den tilbyder sig. Og det ved vi, at det virker rigtig godt på vores mentale sundhed.